Mia var 23 år, da hun fik Naja. Og det er hårdt at blive gravid, før alle andre i sin vennekreds, for man kommer til at føle sig meget alene. Jeg havde ikke rigtig nogen at snakke med og sådan noget. Det var meget hårdt at skulle gå på arbejde, og du havde ikke rigtig nogen sådan at dele tingene med. Når man var ude at købe, eller det kunne man godt tænke sig, eller sådan noget. Så det var hårdt på det tidspunkt. Så det var sådan mange ting, der kørte rundt, og hvordan skal det gå, og nu skal jeg være mor, og sådan noget. Underlig følelse. I min vennekreds, der havde vi ikke... Der er den første, der har fået barn der. Af dem, jeg gik meget sammen med. Så jeg tror, det har meget at gøre med det. Selvom, vi skal nok være der, og skal støtte dig, og sådan noget. Det var de bare ikke. Der var jeg alene. Det værste, det var nok, at på det tidspunkt snakkede jeg ikke med faren. Overhovedet. Det var det værste. Det var da hårdt, at han ikke var lige så meget på, som jeg var på, og jeg ville egentlig rigtig gerne det her barn. Og det er jo et stort oplevelse at få et barn, jo. Så det er da ærgerligt, at vi ikke var to, der var med, der skulle scannes og sådan nogle ting. Og kigges på babytøj for første gang og sådan nogle ting. Det var hårdt. Det ville jeg jo godt have delt med ham, jo. Det betød meget for Mia, at hendes familie og Najas far var med til fødslen. Det er dejligt at sidde og se på billederne bagefter også, at det var ikke barnet, der kom ud. Det var mig, der var fokus på, for det var hårdt. Det var rigtig rart at se, at folk samarbejdede, og det var rart. Alle dem, der var med, det var rigtig godt. Et barn er også starten på noget nyt, og for Mia betyder hendes egen lille familie alt lige nu. Jeg glæder mig så meget til at komme hjem med mit lille barn. Det var rigtig rart. Det var fantastisk at være sammen i ro, hvor der ingen mennesker var. Bare os tre, det var rigtig dejligt. Vi ved, hvordan det er at blive mor i en ung alder. Hos Mødrehjælpen kan du få støtte og hjælp, og så kan du møde andre unge mødre.